som en del af den her stand-up for WWE-kampagne, så har jeg tænkt mig at uploade en video med, hvorfor jeg godt kan lide WWE. Jeg ved godt, at det her det er dansk. Der skal nok komme engelske undertekster på, så alle kan forstå det. Også inde på YouTube, og selvfølgelig på Facebook. En af grundene til, at jeg godt kan lide WWE, er fordi, at det er rated PG. Det gør det lidt mere børnevenligt, og der er ikke så meget vold i det. Det er primært grunden til, at jeg er rigtig glad for WWE. Alle kan se det. Det er simpelthen genialt. Man ikke behøver at bekymre sig om det. Selvfølgelig skal der nok lige være en voksen ved det, men at alle kan få lov at se det, selvom at det kan være måske lidt voldeligt en gang imellem. En af de andre grunde til, at jeg godt kan lide WWE, er, at det er jo så lidt mere hen i wrestlingen. Det er, at de har nogle utrolig gode wrestlere. Sådan nogle som CM Punk, Daniel Bryan, Randy Orton, Chris Jericho. De har simpelthen de bedste wrestlere i verden. Og det er jeg sgu glad for. Det er rigtig fedt, når man sidder til WWE. Samtidig er det jo også super god underholdning. Det er sjovt at sidde og se WWE. Det er nogle fantastiske storylines, de får på. Også selvom at det helst skal være børnevenligt, så kan de alligevel få sat sådan en rigtig god storyline op. Første gang jeg hørte, at det var rated PG, jeg troede simpelthen ikke på dem, fordi det kunne det ikke være. Altså, grunden til at jeg ser wrestling i stedet for boksning eller sådan nogle af de andre kampsport, karate kan vi også sige, altså det er fordi netop wrestling, som jeg lige sagde før, det er ikke ægte på samme måde. Altså i boksning der får de en på siden af hovedet, i wrestling der er det mere stunts. Det synes jeg er genialt. Igen, hvordan kan du hoppe ned for en 10, 12, 14 meter høj stige, og så gå dagen efter? Hvordan kan du falde ned fra et stålbur, og stadig kunne gå dagen efter? Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er genialt. Så det er i hvert fald primært de grunde, der gør, at jeg holder af WWE. Fylder utrolig meget min hverdag. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har en CM Punk t-shirt på. Alle mine t-shirts er wrestling. Alle mine trøjer er wrestling. WWE wrestling. Jeg har til lige med en Rey Mysterio maske. Jeg læser WWE-magasinerne. Selvom de ikke fås i Danmark, så kan man jo købe dem igennem WWE Euroshop, som jeg er utrolig glad for. Fordi at det netop muliggør, at jeg altså også kan få nogle WWE-ting, uden at skulle bekymre mig om tolden, fordi at det er en del af de her, det er en del af EU, og derfor så kan jeg på den måde stadigvæk holde min WWE Wrestling merchandise oppe. Så, men det er det her med min bidrag til at stand up for WWE. Jeg håber, at jeg har fået overbevist nogen om, at de skal tage sig sammen, tage og sidde og se det her WWE på Eurosport. Altså, I kan gå ind på Eurosport om mandag aften, så kan I sidde og se WWE. Se hvor genialt det er. Yes, det var hvad jeg havde at sige. Ha' det godt.